26. Og så du troede, du kunne slippe fra mig, hva'? Og så er der dig, der sidder og gemmer dig der. Ja. 27. Og hvis jeg så bare kunne nå. Åh, jamen, kom lige ned i fars fælde her. 28. Jamen, du skal sandelig da heller ikke slippe. 29. Og så... Ja, så er der dig der. Be din aftenbøn. 30. Nå, nu må det være nok for denne gang. Anna. Jeg er sgu bange. En måned i et hul i lort til midt på livet. Ulækkert, hvad man har.
Og så midt på stranden. Sandet skriger. Det gør ikke noget. Det varmer alt sammen, når man lige skal sidde og sidde. Og sidde skal man jo. Uden mad og drikke dur hen. Og man er ved at blive et op af lus og orme, eller hvad fanden det nu er for noget. En køn redelighed. Åh, det gør så ondt. Ondt. Skørbu. Åh. Det skal nok gå, gamle Vitus. Det kan være, at du får nogle af de andre at snakke med, selvom jeg ved, at de er fulde af løgn. Jeg skal nok sige til, at de er det. Jeg tror nok, jeg ser det hele ret klart nu. Jeg har ikke noget i klemme mere, tror jeg nok. Hvordan kan man også have noget i klemme, når man sidder på gravens rand? Eller for at sige det sådan helt korrekt. Allerede sidder i den. Nu rinder solen op af Østerlider. Nå. Vitus, nu ikke sentimental. Det er i dag den 8. december. Anna, jeg skulle være skide i bukserne. De andre tror ikke, at jeg er bange, eller også lader de som om. Se nu bare Ove Stiller, vores kære tyske botaniker. Han er nok ved at skrive om mig og mit liv. Den kendte opdagelsesrejsende. Kommandørkaptajn. Søofficer i hans majestætsarens tjeneste. Lige så sørgmodig hans død måtte forekomme hans venner. Lige så beundringsværdig var den sindsro og de alvorlige forberedelser til døden, som han foretog, mens han var i fuld besiddelse af talens brug. Glimrende unge mand. Han er så klog. Ja. Han kunne vanskeligt have valgt sig et bedre sted at forberede sig til evigheden end denne dødsseng under åben himmel. Nå, jeg ved nu ikke rigtigt. Denne fantastiske dansker, det var let at se, at han var mere bekymret for sit mandskabs velfærd end for sit eget liv. Kære Stiller. Stiller vil gerne sætte mig et kønt eftermæle. Meget elskværdigt. Som om jeg ikke rystede over hele kroppen af angst for mit eget lille liv. Eller i hvert fald med den del af den, der kan ryste. De andre tror, at det er kulden. Jamen, det er det da også. I øvrigt har jeg overhovedet ikke beklaget mig, og det agter jeg heller ikke at gøre. Der er ikke noget underligt i, at man er bange, når man er ved at dø. Det her med at dø, det er der trods alt nogle stykker, der har været igennem. Og de tror alle sammen, at det er noget særligt. Hvis bare jeg havde nogen, jeg sådan kunne fortælle lidt. Fortælle lidt.
Hvad er du det? Nå! Det er de forbandede ræve igen. Så fjerner den forbandede stinkende stude. Kom igen i morgen. Hvis jeg bare kunne nå. Hvor går Jantoff henne? De lader mig ligge her og rådne op. Så fjerner den forbandede stinkende stude. Kom igen i morgen. Så kan du krasse mig op med forbud og nød. Nå ja. Nå ja. Fortæl. Ja, det hele er som hurtigt fortalt, hvis man springer detaljerne over. Peter. Min sær. Ja, hvad var det nu, han sagde? Afsted med dig. Kortlæg Sibiriens østkyst fra Nordpolen og ned til Japan og finde ud af, hvad det er for noget med Amerika, om der er noget land imellem os. Der er nogen, der er helt fjollet med landkort. Kan vi ikke lige få et kort op til? De behøver overhovedet ikke at rejse ud. De kan sidde med kortet foran sig og fantasere sig til det hele. De Lille. Vores kort var tegnet af De Lille. Medlem af videnskabernes akademi. Han har ikke set mere vand, end der kan være i din servante. Han har aldrig set noget hav. Gama. Denne store, uformelige klump land, der står midt ude i havet. Hans Gama-land. Hans sutteklud gennem 20 år. Og Kompaniland. Hvor herre bevares. Og alle bukker dybt og er bødet for videnskab. Hvor interessant, hvor bemærkelsesværdigt. Og vil den her Bering venligst holde op med sit amatørvrøl om, at der ikke findes land på den breddegrad. Og venligst se at komme afsted og få foretaget nogle ordentlige opmålinger. Og det spildte vi så flere måneder på. Kom for sent på den, og nu ligger man her som en anden idiot. Ah. Tænk, om man havde sagt, her det lille er digter og fuld af vrøvl. Lad os andre komme afsted. Giv ham et spark i røven. Ja, det skal nok være lidt pænere. Giv ham en medalje og et spark i røven, og lad os andre komme afsted og finde ud af, hvordan det hele ser ud. Men det er det, der altid har været i vejen med mig. Jeg er for flink. Jeg holder kæft. Og jeg tror, at de, der har læst bøger, er klogere end os andre. Tag dig sammen! Tag dig sammen! Åh, ja. Tag dig sammen. Åh, det år. Det er 8 år siden, vi forlod St. Petersborg med 600 mand. Tværs gennem Sibirien. Finder Amerika. Og nu sidder jeg på en ø. Og det gode skib St. Peter. Pinde brænd i brændingen. Melder 25 døde, 50 mand tilbage, plus 1 levende død. Anna,
Jeg kan ikke forstå, at jeg er bange. Man kan da dø hele tiden. Vi har været i livsfare så mange gange. Hvorfor så nu, hvor man tror, at det er her og nu, og har tid til at tænke sig om og forberede sig? Er det fordi, man er ved at blive alene? Sådan rigtig alene. Jeg ved godt, hvad de andre vil sige. Alene. Han har ikke bestilt andet at lukke sig ind de sidste halve år. Alene. Hvad bilder han sig ind? Ja, jeg ved det godt. Lige siden vi forlod Kamchatka, har jeg lukket mig inde. Det var for meget alt sammen. Jeg var slidt ned af de 7 år gennem Sibirien med det evindelige bøv med dem alle sammen. Jeg er gammel. Nå. Det er nu, jeg skal finde ud af, hvad meningen er. Det er nu, at jeg har røven på komedie. Jeg vidste så bare ellers kunne mærke noget dernede. Nå. Ja. Jeg er bange for at blive alene. Man må have nogen, man kan være alene for. Nogen, der føler sig trygge af det. Nogen, der føler sig ramt af det. Nogen, der vil gøre noget for at få en ud af det. Det er som om, man ikke spiller nogen rolle mere. Nå, men det må da være dejligt, var ikke at behøve at spille komedie mere. Kaste masken, som det hedder. Vel er det ej. Man spiller den rolle, man synes gør en interessant, ikke? Melder. 25 døde. Altså, du troede, du skulle slippe, hva'? Ja, og så værsgo, det er denne vej til monumentet. 32. Og ja. Værsgo, kom nærmere, de skal sandelig da også nok få en mindesten. 33. Ja, og så er der... Nej. 34. Jeg skal som nok nå op på 100. Der er nok at tage. Nå ja. Nå ja, Kamchatka. Der skete et eller andet i mig, da vi forlod Kamchatka. Ja. Jeg er på St. Peter og Tjirikov på St. Paul. Jeg viste mig ikke på dækket, medmindre det var højst nødvendigt. Jeg var gået i stå. Jeg var færdig. Jeg ville være alene.
Men sanden om Tirikov ikke bliver væk i tågen med forsyninger, så jeg ved, at denne her tur har alle chancer for at gå af helvede til. Amerika. De andre, de blev godt nok knotne over, at vi ikke blev i land. Steller, han var helt rødglødende. Der var ikke alle de planter, han ikke skulle have samlet. Da jeg kom op på dækket og så ind mod landet. Store skovklædte strækninger ned til stranden og, ja, og en flodmunding og en snedækket vulkan i baggrunden. Ja, så stod de der og råbte og sang og hudede og skålede i brændevin. En gik amok. Han sprang i vandet af bare glæde. Og Vaxelle, han havde tårer i øjnene og omfavnede mig. Endelig efter 8 år. Jeg tænkte bare, nå, så det var det. Og så gik jeg ned i min kahyt og noterede positionen i logbogen. Jeg gav dem 10 timer i land. Stiller! 10 år tog forberedelserne. 10 timer blev der brugt på selve sangen. Det var sindssygt! Ja, det var sindssygt. Vi skulle have overvintret, så vi ikke ligge her kreperet på denne her ø. Nå. Jeg sagde bare, vi sejler hjem igen. Alle mand til sejlene. De stirrede på mig, som om jeg var vanvittig. Men jeg havde det godt, da jeg gik ned i min kahyt igen og kunne høre dem bande og svorte over hele skibet. Det er en sjov lyd. Nu er jeg alene. Og stille. Det hjælper jeg nogen at snakke med. Der falder sådan en ro over en. Og jeg dog savner stjernerne. Det er en måned siden, jeg har set dem. Polarstjernen. Ja. Cassiopeia. Ja. Åh, ja. Og Lyren. Thank you.
Hvad er det? Åh, det er de forbandede ræve igen. Er det? De krasser line fri om natten, og så bider de næse og tæer og fingre af dem. Men bare de ikke hyler. Det gør de, når folkene fanger dem. Mine folk. De bliver helt vilde. De lemlæster dem. De stikker øjnene ud på dem. De brænder dem, og de lader dem løbe. Og de hyler. Jeg er ikke med til de svineri. Selvom jeg godt kunne tænke mig det. Jeg har i 30 år ikke bestilt andet at gøre det rigtige. Være fornuftig, tænke velovervejet og gøre alt det, de andre ikke gad gøre, ikke havde kræfter til eller ikke havde evner til. Jeg har organiseret, jeg har stået på hovedet for dem, jeg har hørt på deres evindelige vrøv, surhed og misundelse. Jeg har stået i iskoldt vand til halsen med dem. Jeg har hørt på deres bagtagelser og fundet mig de evindelige bebrejdelser fra admiralitetet. Deres ekspedition er mere langsom og ledes til synlande uden tilstrækkelig omhu, hvilket fremgår af, at de i løbet af næsten 2 år kun er nået til Irkutsk. Kollegiet er mere utilfreds med deres dispositioner og agter at foretage en statsundersøgelse. Deres ekspedition er meget langsom. Og der sidder de her ved det store bord på admiralitetet og ser betydningsfuldt på hinanden og polerer negle og polerer negle og polerer negle og gaber af kedsomhed. Jeg har båret livets tilskikkelser med stor tålmodighed. Mine overordnede guddommelige uduelighed. Og Anna, din utroskab. Den historie kan jeg næsten ikke bære at tænke på. Jeg skylder ikke nogen noget. Ikke noget som helst. Hvad har jeg overhovedet med sådan en samling hofsnore at gøre i St. Petersborg? Fortæl mig en gang til, hvad formålet er. Hvad helvede er meningen? Hvorfor slæbe skibsankre og togværk og tjære og sejldu og kanoner og krudt og kugler og 44.300 kilo melsække og 600 mand og bøger og kort og instrumenter og dit klaver, Anna? Tværs gennem sumpe og sletter og bjerge og floder. Hvorfor piske heste til døde? Skændes indbyrdes og give afkald på familielivet. Hvorfor? Prøv at se alle 600 i øjnene, og de vil sige, ja, ja, hvorfor? Ja, fordi. Og hvis så en eller anden en skønne dag skulle slippe fra denne her ø, om en 3-4 år kom vaklende ind til St. Petersborg, for at fortælle om de eventyrlige hændelser, de store udforskninger og de fabelagtige opdagelser. Ja, så vil man stirre på dem og sige lidt forundret, af Ishavet, Amerika, Bering. Nå ja, det er sandt, det har vi sammen da helt glemt. Nå, ja. Ja, jeg er nok gået hen og blevet lidt sur på det sidste. Åh ja. Stella siger, at jeg har koldbrand i begge ben, bughindebetændelse og en fistula ani. En fistula ani, det siger han. En byld i røven, siger vi hjemme i Horsens. Hvis jeg bare kunne mærke noget dernede. Når man lukker øjnene, så bliver verden så lille. Ja. Lad mig se en gang. Lad mig så se en gang. Cassiopeia? Ja. Og Pegasus?
Ja. Og vædderen? Ja. Og nu skal det være en lille smule svært. delfinen? Ja. Og nu skal det være meget svært. meget pålu... Nu rinder solen op ad Østerlide, forgylder klippens top og bjergside. Vær glad, min sjæl, og lad din stemme klinge fra jorden i dit bo. Du, der dit tak og tro til himlen svinge. Horsens Klosterkirken. Fjorden. Når man lukker øjnene mod solen, så kan man se sådan nogle små streger, bjælkestreger. De flytter sig i ryg. Man kan ikke fange dem. De flytter sig, når man ser på dem. Der er et sted ude i fjorden, hvor sandet bliver helt rødglødende i eftermiddagssolen. Man kan slet ikke gå på det med bare fødder. Men det er dejligt, når man har ligget lidt på samme sted et stykke tid. Og solen går gennem øjenlågene, og man kan ligge og jagte bjælkestreger. Når klosterkirken ringer med klokkerne, så er der aftengudstjeneste. Og vi ror ind igen mod solen. Det varmer på ryggen, man sveder på nakken. Og, og Alrø og Jarnø tegner sig knivskarpt ude i horisonten og bag ved havet. Så langt har jeg aldrig været ude. Min sjæl, vær frisk og glad. Lad sorgen fare, dit lægems blomsterblad, vil Gud bevare. Han vil i dag dig give kraft og styrke, hver morgen i dag din kraft.
Vores trompeter er død. Vi kaster ham over bord for et par dage siden. Det er alle de andre, der kommer og ser den af stranden. Reven i bider dem i bukseben. De skal nok til begravelse. Det er mig, de skal begrave. Jamen, de er der alle sammen. Og de syge, de kommer vaklende. Og de klapper med tænderne, når de synger. Og de stiller sig rundt om mig. Åh nej, Kittrup, hvor ser han ud. Rød og ophårende. De andre jager ham fra hul til hul, fordi han stjæler og snyder i kortspil. Han stjæler og snyder i kortspil. Nej, det må jeg nok sige. En officer. Åh nej, nej. Se deres bedemands ansigt og mine folk. Åh nej, kommandøren. Ja, det er mig. Jeg ligger død. Åh nej, mine folk. Altså, de ser ud, som om de mener noget med. Og Vaxel, han er grebet af situationens alvor. Og har hovedet på skrå og rynket bry. Og ved Gud, om han ikke får hænderne den hedning. Ja, og hør, katolske bønder bruses ved et sandt tabernakel. Nej, det er for latterligt. De tænker på at trække mig højere op i begravet. Nej, det er meningsløst. Strække mig op af hævn. Må jeg prøve mig ned i det næste. Og så den forfatning, de her i de. De har sat i kræfter, det rukker mig løs. Og hvis det lykkes, så går jeg nok på hinanden, ligesom vores togværk, der rådner og mørner. Nej. Og tænk, hvis de hæver i mig, og kun fik halvdelen med op, kan hyve, hvordan de så ville tæse. Anna. De så godt nok anderledes ud i ansigtet, den gang de stod om mig i kahytten. Det var den dag, vi kom i land her, en måned siden. Ja, det er nok det nærmeste, jeg har været et rigtigt mytteri. Altså lige bortset fra dengang i Okhotsk. I Okhotsk, der havde vi slået lejr og bygget huse for at overvintre. Vi ventede stadig på Spangberg, sagde han til sømand. Han kunne banke 3 kosakker på en gang. Han var gået i stå op i bjergene og kunne ikke tæve mandskabet videre. Så havde de gravet sig ned i sneen og levet af hester også, da jeg havde efterladt på ruten. Jeg tvangsudskrev et hold af mandskabet for at sende dem ind i bjergene med hundeslæde efter Spangberg. De nægtede pure. Den visse død. Så lod jeg rejse en galge i sneen og meddelte, at enker og børn efter dem, der nu blev hængt, ville blive overladt til de stedlige kosakker. Jeg var nok en anelse pirlig. Men så kom de jo afsted. Nå ja, kahytten. Ja, ja, der lå jeg så. Trin på trappen. Døren blev sparket op. Herr kommandør, vi må have skilt rundt nu med det samme. Herr kommandør, vi må sætte hende på grund. Storstakkerne til styrbordet, vandrene til bagbordet. Hele rigningen er ved at falde fra hinanden. Herr kommandør, der er land forud. Det er fastlandet. Gud, det er ej, det er en ø. Det er en idiot. De slogs allerede som rotter om, hvem der skulle have kommandoen. Kittrup, du er fuld. Nå, din svenske nar. Herr kommandør, nu går jeg op og giver ordre til at sætte hende på grund. Du giver ordre. Der er der kun én, der giver ordre her, det er kommandøren. Og de så helt på mig. Jeg har ikke været noget kønssyn. Ansigtet må have været grågult, og øjnene svømmede af feber. Sengetøjet var beskidt, og lige inden de kom, havde jeg brækket mig ud over køjekanten. Jeg kan ikke klare den der blanding af mukken, mel og mider og krudt. Nå, men vi var vant til lidt af hvert, så der var ingen, der forventede, at jeg skulle tage imod i galleruniformer, så ville jeg stegt Villand på sølvfad.
Det eneste, der duftede, det var ligene i lasten. Ja. De lå dernede og kreperede som dyr. Ja. Ja, der stod de så. Vaxel og Kitroff og underofficererne og... Og Vincenten om Steller, ikke også var der. Han stod med ryggen til at kigge ud af koret, som om det helt ikke ragede ham. Og gamle Hesselbjerg, han stod med kasketten i hånden. Og de så på mig, og jeg sagde, vi sejler videre. Der var et helvede lys. De råbte og skreg. Vaxel råbte, at han havde overtaget kommandoen, og Kitroff, ja, han blev ved med at sige en masse sludder om, at øen derinde, det var det skinbarlige fastland, og derinde, der var redningen, og fædrelandet, og husene, og menneskene, og kvinder. Ja, det var nu hans lille fata morgana. Men det havde en vis virkning på mandskabet. Så var det jo tid til store beslutninger for kommandøren. Det er her, man rejser sig, trods feberen. Trods lemmerne, der værker, blodet, der flyder, stemmen, der er væk, døden, der lurer bag døren. Det er her, man opbyder sine sidste uanede kræfter og udslynger et heroisk og rungende skille! Alle stivner og står tavse med bøjet hoved. Så råber man med en stemme som en romersk feltherre. Klart skib! Alle mand på dæk! Ja, der er som ikke noget at grine af. Hvis man gør det med overbevisning, så kan man se lige så skvattet og idiotisk ud, man vil. Det virker. Men jeg sagde ikke noget. Ikke et ord. Jeg gjorde det bare ikke. Hvor de dog skændtes, maset og skubbede. Vaxel havde trukket en pistol, og gamle Hesselbjerg slog ud af hånden på ham, og Kitroff blev ved med at se på mig, som om jeg var forhekset. Så var der pludselig en matros, der råbte op fra dækket, at der ikke stod nogen ved roret. Ikke nogen ved roret, men det gik der meget godt alligevel. Hvor havde de dog travlt med at slås om den kommando. Så var der pludselig helt stille, og jeg var alene. Steller fortalte, at jeg pludselig havde grinet højt og råbt, skrub af, ud med jer, inden jeg dør af grin. Men det kan jeg ikke huske. Og så ankrede de op, og så blæste det op, og så blæste det op. Og så dum da da di da da di da di da dum da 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 di da di da dum da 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 da. Pinde brænd i brændingen. Det bliver ikke skørbu, du dør af. 37. Puh, hvor du stinker, gamle Vitus. Lidt duftevand ville gøre godt. Det ville gøre. Anna, tænk om vi kunne sidde i en varm stue sammen med Peter, min tsar, og få at vide, hvad formålet er. Kan jeg vide, om der ville komme et fornuftigt ord ud af ham? Han ville klaske sig på låren og råbe, meningen! Hvad fanden tror du meningen er, når jeg stopper om morgenen og begynder dagen med et par halssukninger for at blødgøre musklerne? Hvad fanden tror du meningen er, når jeg stopper om dagen og begynder at lade ligene grave op for kirkegården og tvinger mine franske hoffolk til at bide i dem? Hvad fanden tror du meningen er, når jeg sender dig til den anden ende af verden? Meningen? Jo, det skal jeg sige dig. Jeg vil bruge mig selv, og jeg vil dupere Rakke.
duperer dem, så de kan stå der og sige, det var de godt satans. Andet vil der som nok ikke komme ud af det. Hvad er det egentlig, har ved at ske? Ikke andet end, jeg ligger her og er ved at dø. Det der med at dø, det er ikke noget særligt. Jeg har set så mange dø. De giver lige den ikke med hovedet. Og så er det forbi. Jeg er ikke engang bange for at dø mere. Lidt spænding. Lidt dramatik. En flot afslutning. Det kunne jeg tænke mig. Nå, det kan jo være, det kommer. En gang drev vi tæt tog nord om et kap ved St. Lortesøen. Det var den første ekspedition. 4 år siden. En gang imellem så lettede togen, og hvis jeg havde vendt mig om, så havde jeg kunnet se Amerika med det blotte øje. Men jeg blev stående med ryggen til, og vi sejlede videre, og jeg opdagede ingenting. 4 år siden. Og man står med ryggen til. Tja. Bare der ikke er nogen, der sejler forbi her, uden at ane, at jeg faktisk ligger her og kreperer, og jeg faktisk har fundet Amerika den her gang. Nej, jeg må, nu må jeg holde mig fast, nu må jeg holde fast. Det, meningen, det var jo at dupere, nej, meningen var at finde, nej, jeg må virkelig prøve at holde fast nu. Altså, ja, det kommer drivende som vraggås ind over brændingen, jeg kan ikke koncentrere mig. Det, bare jeg kunne få stumperne op på stranden og lægge dem siden hinanden, så de passer sammen, men de splintrer og skyller ud igen. Og jeg kan simpelthen ikke. Jeg må koncentrere mig. Og Horsens og Alrø og Jarnøer og derude havet. Det er derude, man skal gribe fat om livet, ikke? Hold fast i det og ruste fast. Ligesom dengang, da Sarens udsending stod foran mig på kajen i Amsterdam og sagde, herr Bering, de er den mand, Saren har brug for. Eller den gang, da passet åbnede sig for første gang, og vi stod der og så Irkutsk og Bajkalsøen for første gang. Eller den gang, da du, Anna Lide, kom gående på broen hen over Neva. Ganske stille, helt forsigtigt, fortabt i dig selv. Solen var ved at gå ned, og den stråler ramte det smykke, du havde i håret. Du standsede op. Du havde ikke set mig. Du stod og smilede. Smilede til dig selv. Du var gravid i 3. måned. Utallig så som sand og uden mod. Havets dybe, så herrens hoved, med den han hår. Jeg må i min sko. Det var. Har jeg så underligt? Har jeg lige pludselig, der er så klart, der er så underligt. Er det nu, det sker? Jeg står. Kunne I hjælpe mig op? Så færdigt. Jeg har brugt mig. Tak Gud. Anna? Klaver?